velkommen til Unisport. Brugernes Web TV. Brugernes Web TV, ja. Selvfølgelig. Så I dag, der vil vi anmelde den her. to ting. Ja, Ja. to ting. Og Liverpool sokker. Ja, Og strøm. det tager det en af dem. Og så... Jeg starter med at anmelde Mundial her. Yep. Indendørsstøvlen. Snørbåndet. Det er decideret rent. Helt seriøst. Det kan jeg ikke godt lave bedre. Det har vi set på F10 snørbåndet. Nej, ja. Så det er decideret rent. Ja, det synes jeg. Så Det synes vi. ja, det er en ren plastikstøvle. Den har jorddesign, som I kan huske fra de andre støvler. Vi har den Vi med. kan lige finde den anden frem, som Vi- der også har jorddesign Den her, som også er fra jorddesign. Adidas. Adidas støvle. Det her snørbånd, det kan anbefales. Ja, det er det Helt bedste. klart. Det er det bedste snørbånd. Målmand og Det er også den her. forsvar, midtbane, angreb, eller Det- hvad du spiller. Det er Det bedste angreb til. Så Men det er ikke den, vi skal anmelde. Vi vil anbefale den her. For lige at sige noget godt om den her, så er den altså god at komme ind i taklingerne til at være god som forsvar, gode afleveringer i fremad banen og tilbage i banen. Og ja, fordi det er jo indendørs. Vi Det er jo snakker om her, indendørs. så det er jo ikke man kan så godt sige, hårdt at det er takling. helt fladt her. Det må man se. Helt. 100% fladt. Selvfølgelig. Og ja, og jeg synes bare, vi skal give nogle stjerner. Jeg synes, vi skal give 3 ud af 5. 3 ud af 5, ja. Et stort 60. Stort træ. Men den kunne godt være bedre. Den kunne godt være bedre. Så derfor giver vi den ikke 5. Nej, det synes jeg, det er skidt. Yep. Så jeg synes, det vi lægger den Nej, til side. det skal fikses, og det er bare nu. Ja, det gider vi ikke have. Det er snopper, det kan nogen. Det, Hvis vi lige prøver at demonstrere det, hvis vi kan prøve at sætte lidt tættere på kamera, så hvis vi lige prøver at finde en sløjfe for eksempel. Hvis du har en dobbelt sløjfe, så kan du. Så når man lige binder det op her, og hvis du binder det rigtig stramt, så er det kan du svært ikke- at få den op. så kan du simpelthen Så- næsten ikke engang få den op. Og så snapper den nærmest helt ødelagt. Altså. Så kan du klippe det her snobberen op og købe et nyt. Så Ja. altså, Det er sgu dumt. det Nå, vi lægger den til side, og så går vi videre til det næste. Det er ja. Liverpools udebane sokker fra 2011-2012 sæsonen. I sidste sæson, der brugte Liverpool den her på udebane. Yes. Og man kan godt se, at den er meget elastisk, end mange andre sokker plejer at være. Man kan også godt se, at de har lavet noget design hernede i bunden af sokken her. Det gør så, at du ikke skrider i støvlen. Så på Unisport har de lavet et par videoer med det der med at skride i støvlen. Yep. Det har de simpelthen ordnet i den her strøm. Det er indbydet. Så den kan I købe på Liverpools fanside. Unisport. Du kan også købe på Unisport. Men det er jo sidste sæsons sæt. Men jeg ved ikke, om man kan købe det stadig på Unisport. Men Det tror jeg, man kan. ja, det kan man nok godt. Men den er altså rigtig god. Hvis vi lige ser den her, så er der altså et Nike-mærke der. Og så er der sådan striber her på Nike. Og så er der så også, så er den så også grå og lidt blå. Skal vi give den nogle stjerner? Yep, jeg synes simpelthen, vi skal give top til. 5 ud af 5 stjerner. 5 ud Så, af 5 stjerner. Den Topkarakter. kan anbefales. Klart. Yep. Det er en ting, jeg ikke kan finde ud af. Det er strømper. Så Ja. Yep. Det er Nike rigtig god til det med strømper. det var det, vi havde for i dag. Yep, og jeg synes også lige, hvis I vil være søde og lægge en kommentar dernede. Det kan være, at I er heldige at få lov til at vinde et gavekort til den her. Inden Vi til- havde en vinder i sidste Vi har video. lige lært dem. Det var et meget godt spørgsmål. Hvis I kan svare Så, helt vildt godt, så kan I vinde det her headset. altså, hvis I kan give os et rigtig godt spørgsmål. så kan kan jeg du altså godt vinde være det lige her. at tage. Stilseriøs gamer headset til en værdi af 800 kroner. Så skriv. Bare skriv. Giv os et godt spørgsmål. Dem, der skriver dårlige kommentarer. Der er ikke nogen, der har gjort det endnu. Men Der er faktisk en, der har gjort det. en har gjort det. Det synes jeg godt nok, det er godt nok plat af dig. Yep. Så Så jeg gider jeg vil råd til at give det til noget andet i stedet for det der. Så Jeg synes bare, ja. det var det, vi havde for i dag. Yep.
Så vi ses. Skriv gerne en kommentar, Ja. så laver vi en video med det. Hygge. Og god søndag. God søndag. Fortsat god søndag. Bye. Hej.